I fjernsynet står hun og synger sin længsel, hvordan hun brød af kærestens fængsel. Selv sidder jeg og fatter ikke en brik, forstår dog hvorfor hun begyndte at drikke. Hun synger i mol, mens et kor gør det værre. Håbet på en fabrik, men desværre han er lagt på is til sommeren bliver kold. Så jeg må nøjes med damen, der synger i mol. Hun synger om et liv, hun ikke kan styre, har svært ved at holde sig for festlige fyre, står klar på en bro til at slutte sit liv. Bare hun dog springer ombord på et skib. Det står skrevet i neon og bøjet stod, at damen der synger ikke lever af kål. Hun vil dø i et spring mod det sorteste hav, i et plask der vil smadre både skønhed og mag. Min aften er øde, og jeg er forladt. Jeg slukker for damen og siger godnat. Ser hende for mig, når nogen skriger og skreg, mens hun drøner mod havet i tøfler fra nej.